Godmorgen, godmorgen, man godmorgen, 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 godmorgen. Oh, det går sgu da ikke særlig godt. Hvad fanden går det her ud på? Hvad sker der? Hvorfor gør du det? Hvad er gang i, hvad laver det. Hvorfor gør det det? Sådan. Nej. Den er sgu da helt galt, den der, mand. Kan vi ikke bare dreje kameraet, så følger den vel ind med. Sådan da. Godmorgen. <tryk> godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse min kanal. Velkommen til. Ja. Yeah. Det er... Det, det bliver en semi-lang... Det, bliver en... det ved jeg sgu ikke, om det bliver en lang... Jeg har lavet nogen på 40, nogle på 45 minutter af de her vlogs. Og så lavede jeg en på 35 i oh, går, tror jeg, var. 34, 32, 33, whatever. Jeg holdt egentlig ikke rigtig styr med, at jeg forsøgte bare at få ting til at spille bare nogenlunde. Og det var fordi, jeg skulle have så mange ting ind i vloggen, og så alligevel så fik jeg ikke det hele med. I fik for eksempel ikke timelappen med øh, til Aarhus. Den fik I ikke med i går. Og hvorfor gjorde I ikke det? Jo, det var fordi, at jeg sad op til klokken det lyder måske ikke af meget for nogen af jer, men jeg plejer at gå i seng kl. 21, og der plejer jeg at være færdig med min vlog, og plejer at lægge den op og, og, og være færdig med den. Oven køber køb måske have en time, en halvanden i overskud, hvor jeg kan sidde og glo med tv. Så det vil sige, at jeg plejer måske at være færdig med min med vlogging omkring 18-19 stykker. I går sad jeg op til kl. 22, 23, altså 22, 23 minutter over 10. Det vil sige 22, 23, ikke? Yes? det hed klokken i går. Da jeg var færdig, slukkede min PC og begyndte at børste her. Det var jeg ked af, det var jeg træt af, Jeg var træt af at sidde der og have det sådan, og være sådan, og, og gøre sådan med sådan på. Så derfor så mange, altså, det er det ikke alting, der er med i vloggen fra i går. Det er der ikke nok og noget ved. Sådan er det. Jeg havde nogle andre ting, jeg gerne ville have med, og jeg synes egentlig, det er meget gode alligevel. Og jeg var faktisk meget imponeret. Jeg selv var meget imponeret over mit eget stykke arbejde fra i går. Og det var et stykke arbejde, der foregik herhjemme. Jeg synes faktisk, at det spil, altså det lysopsæt, det spil bare. Så ligesom jeg sidder og kigger nærmere på, så tænker jeg, fuck, det borde det er God damn, det det er skævt. Nå, det er da ikke noget, noget, man kan ikke få alt, som man peger på, og alt, som man gerne vil og have det, og så videre, og så videre. Jeg er landet... ja, øh, jeg kunne finde landet ude i bussen. Hvor fanden skulle jeg være landet henne? Ja, det ved jeg sgu da i uh, Sydafrika. Jeg har åbenbart glemt min musik, så den vil jeg så altså lige ind og hente. Men jeg gider ikke gå den her vej ind, fordi det er våd, og det er græs, og busken hænger ind over, og det er noget værre noget, det hele. Så jeg tænker, at jeg tager lige bussen, kører op, vender, og så kører ned, og så henter jeg den. Øhm, og jeg holder ud på hovedgaden i dag, for jeg, altså, og det viste jeg også i går. Og det er simpelthen fordi, at jeg nåede ikke hjem til tiden. Hvis jeg var slalomt op igennem og lige skulle bremse op og bakke ind og alt sådan noget, så tror jeg, at man to-tre minutter over halv. Og det duer bare ikke. Så er det flere minutter. Jeg, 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 kan selv gå med til et minut, det kan jeg måske acceptere. Jeg kunne nok også godt acceptere tre minutter. Hvis jeg bare vidste, at jeg landte herude, for så havde jeg gjort mit for ikke at trække tiden og sådan noget. Jeg vil sige, at vi ses senere, så må vi lige se, om vi kan få nogle konklusioner ud i livet. Ej, min er fisk godt nok sted med mig i går, det gjorde Oh yeah. Men en af de ting, jeg gerne vil have, at vi byder mærke i ikke, også, det er, at dem, der gerne vil have børn, de respekterer dem, der også ikke vil have børn. Og det synes jeg faktisk er en mærkelig kutume, for det har man rigtig, rigtig svært ved. Hvorfor vil du ikke det? Er der noget galt? Har, er du syg? Har du noget galt med testiklerne? Eller for kvindernes skyld, er der noget galt med din æggestokke? Altså det er ligesom om, det er fuldstændig forkert at sige, at man ikke har lyst til børn. Og det vil være endnu værre at så lave børn, og så finde ud af, at det er noget rigtig lort, fordi jeg er mega dårlig forældre. Man kan jo ikke aflevere lort tilbage, vel? Og så skal man til at udnytte staten og kroner og øer og sådan noget pest, altså. Der, der vil jeg altså gerne have, der vil jeg personligt gerne have, at folk lærer at acceptere folk, der ikke vil have børn. Lige så vel som vi andre, vi skal acceptere, at de vil have børn. Og så unge, de fylder, de larmer, de trælser, de øh, gylper ud over det hele. Og vi skal holde dem, selvom vi ikke har lyst. Og sådan noget. altså, der skal sgu være en lighed et eller andet sted. Jeg har siddet til fester, hvor jeg har fået at vide, Nå, vi skal ikke snart have en kæreste, så du kan få nogle børn. Øh, sådan hænger verden sgu ikke sammen. Nå, vi skal så ikke bare snart have en kæreste. Du skal ikke snart have en sød kæreste. Nej, jeg skal have en dum, ond kæreste. Det, det, er i hvert fald det, jeg går efter. Jeg går efter dum, ond, ond. Altså, hold nu kæft, hvad skal hun være ond, med? Hun skal være så ond, at hun flår. Indetar. Jeg skal, skal ud af mosen på mig men bare lige fordi, at hun er træt af mig. Øh, så så skal hun lov være. Det er nogle underlige spørgsmål, man får omgang imellem, og det er det, altså bare. Vi ses senere. Jeg har sagt det en gang før, nu siger jeg det lige igen. Nu skal I se, hvad jeg snakker om i går. Nu bremser jeg stille og roligt mere. Jo mere jeg bremser, jo mere jeg putter den på i brændstof. Og hvis jeg slipper fuldstændig, nu bremser jeg igen, ikke? Det, var lige, det var lige det, jeg snakkede om i går. Bare i tomgang, så kører den øh, 1,17 liter. 1,17 liter, bare ved at holde i tomgang. Hvad var det, jeg ville sige til jer? Det var... Jo, gearskift, ikke også? Jeg har fundet ud af, at det var gearskift. Udover at den ikke kan finde ud af det. Udover at den ikke kan finde ud af det, så, så, så er det ikke så godt. Så er det gearskift. Den siger til mig, når jeg skifter gear, så koster det noget brændstof, fordi at jeg kobler ud, men jeg trykker ikke på koblingen. Og det er så det, jeg ikke forstår, fordi når den så giver ned, så er der ingen udslag på den der, øh, på den der øh, forbistede ting, der sidder Og jeg kan lige se, brændstoffet i dag, vi har ikke kørt til Alpine, det er 9,5'er. 9,5! lå på Auk! 8,3 går. Det vil jeg lige sige, at den tjekker jeg op på i morges, efter jeg smidt kameraet på, eller røret på, skal jeg se, efter jeg lagt på, ikke? Der var den nede på, efter, jeg, jeg, kørte, jeg kørte jo, jeg skulle bare hjem i går, så den fik noget saft. Og den fik hurtig acceleration, og den fik bare, den fik nogle tæsk i går. For jeg skulle bare hjem, for det andet, det ville koste mig mere. Men så hvis du mistede din kørekort, jamen altså, det gør jeg ikke, fordi jeg kører pænt. Men man kan stadigvæk godt accelerere, ikke? Jeg vil bare sige, at det undrer mig, at den kan koble ud, skifte gear, og ikke få en bemærkning i brændstofudslag. Øh, udslag, det forstår jeg simpelthen ikke. Mit bus, Lotte Hilsner. Aalborg Taxa, Lotte Hilsner. Arne, oh, no, Lotte Hilsner. Oh. Jeg undrer mig bare, hvorfor den kan tillade sig at sige, jeg kan godt koble ud, uden det koster brændstof. Det koster sgu da brændstof, uanset hvad. Det, det giver ingen mening for mig. Uanset hvem af os, der, der kobler ud, om det er computeren, eller bussen, eller om det er bilen, eller om det er mig, eller om det er hvem, der er så indkobler ud. Det burde, der burde ikke være forskel på det. Fordi vi er nødt til at trykke koblingen, koblingen ned, for at kan give gear. Jeg fatter, jeg fatter minus af det. Nå, men jeg holder for rød lys, ude midt i skoven. Sådan helt seriøst, ikke? Så at gå en de der børn der, man nu ikke eventuelt skulle have lyst til. Ja, der er vi. bil. Kommer der. Altså, hvis man nu ikke skulle have lyst til børn, ikke? Var det? Der, var også, der, var også noget andet, som folk altid spurgte om, når man var til fest. Og det gjorde de bare. Det var helt, det var helt normal kutume at blive spurgt om det. Det var nærmest forkert, hvis du ikke blev spurgt om det, hvis du ikke var i forhold. Og så jeg sidder og tænker, at udover børn, ikke, så var det kæreste. de mangler asfalt derhen du. Det er munkedrengene, du. De bare arbejde igen, du. Med deres tjær. Jeg var lige lidt koncentreret, så om. Det var godt at jeg skulle vende kameraet om igen i dag. Det var faktisk lidt en hyggelig tur. Jeg synes faktisk, det var lidt hyggeligt. Det var, så, så er det der råhygge. Altså. Det var bare mega hyggeligt var råhyggen på. Så får vi helt altså så kunne jeg godt dræne noget mere ud af den der fra i går. Men lige i øjeblikket, der sidder jeg og tænker på noget andet, jeg fik at vide her til morgen. Ja, min tilstedeværelse her i firmaet hænger i en tynd tråd. Og det får jeg at vide af en kollega, i stedet for at få det at vide af en, øh en, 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 af dem, der sidder i topledelsen. Og, og, sådan noget havde jeg sgu svært ved at forholde mig til. Hvorfor folk ikke kommer og siger sådan noget til mig, eller giver mig en advarsel eller sådan. Så man ligesom ved, i stedet for at man får det der, Nå, vi kan ikke bruge det mere. Og så er det bare ingen advarsel, ikke noget som helst. Ud med dig. Så overvejer lidt at ringe til, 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 til for at høre, om det er rigtigt, det jeg har hørt her til morgen. Eller om det er en, der forsøger at starte rygt eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. For jeg har ikke hørt fra bosman og jeg har ikke hørt fra Yberfyrsten anden, jeg fik skal ud i går. Fordi han var meget utilfreds med, at jeg var valgt at køre hjem for at få noget at spise og få luft min hund. I stedet for at køre over til Skørping og få øh, holdt 45 minutter. Det forstår jeg, det forstår jeg ikke. Og her går jeg og forsøger at spare brændstof og være flink ved ham, i stedet for bare at trykke klampen i bunden. Men altså, så, går man sgu lidt og sig over de ting, man forsøger at gøre til forskel. Inklusiv min Facebook-gruppe. Jeg har den her, jeg lavet sammen med en anden en, der er forladt firma, Fordi det skulle være godt øh, for firmaet eller jeg synes, det skulle være godt for firmaet, at folk ligesom havde et sted, hvor de kunne mødes og, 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 skrive og snakke sammen. Der er, ikke en ski, skid af de mennesker, der er derinde, der poster noget, der, der kommunikerer den vej igennem. Så jeg overvejer lidt at sige, øh... Jeg har lige fået at vide i dag, at min, mit, øh, min tilstedeværelse i firmaet hænger i en tynd tråd. Og det resulterer så i, at øh, Facebook-gruppen, hvis der er en anden end der var så har i 14 dage. Og så om 14 dage, så lukker jeg bare lortet. Og så kan de styre det med hård hånd. Altså, min, mit engagement i firmaet. Åh, Mennesker. Jeg kan ikke lige se, hvad jeg, skal, hvad, jeg, hvad jeg skal gøre, hvis det er, at jeg skal være i den her branche. Jeg valgte at blive i firmaet i stedet for. Øh, stikke af til Aalborg. Men der er så smart nogle ting, der er begyndt at hisse mig op i virksomheden. Både privat og firma-relateret. Det er godt være, at jeg snakker i kode, men det, det, er der sgu en årsag til. Jeg har ikke lyst til at sidde og brælde for meget ud her om, om, alt muligt ingenting. Men jeg er på vej over for et tanke i hvert fald. Og så tror jeg simpelthen lige, at jeg vil øh, skrive en besked på Facebook-gruppen. Der er nogen, der siger, at det er bedre at blive fyret, end at selv at sige op det jeg selv at sige op, så er det fordi, du har et andet arbejde på hånden, og så giver det god mening. Hvorimod, hvis du bliver fyret, så er det lidt en anden snak. Den her 34,09 liter i dag. Det var faktisk egentlig ikke så galt. Men jeg har godt nok ikke kørt pænt her til morgen. Jeg har heller ikke rigtig rullet. Eller... Og det er nok på grund af den besked, man fik at vide. At hendes arbejde hænger i en tynd tråd. Altså, hvorfor er der ikke en anden en, der kommer og fortæller en det i stedet for? I stedet for en kollega. Det jeg var, øh, jeg var hjemme, redigeret og få spist og klippet min hund. Nej, men det kunne jeg godt, kunne du nok godt trænge til hende nu, når du siger det, Brian. Gud, der det kunne jeg også. Ja, det kan man se, det kan man se. Det er lige godt grå sådan en buff, at den lige faktisk skal klippes. Jeg er på vej ud efter min skørping og børn, og, og, er det, så, så, er det sådan set det. Der er sgu ikke rigtig mere at komme efter den. Altså, jeg, jeg vil bare sige, at øh, de skal hjem. Når jeg ja, forresten, en af mine børn faktisk, en af mine børn blev faktisk den første dreng, han blev hjemme, fordi at hans mor er gravid, og hun fødte i nat 10 minutter over et. Det er sgu da vildt. Nej. Så han fik lige en fridag fra skolen. Det er okay. Det kan man jo godt bruge, sådan noget. Så han, øh, han blev hjemme for at være sammen med sin elfamilier, som har fået et skud mere på stammen. Det er da hyggeligt. Så ham skal vi ikke hente i dag. Så vi henter bare, vi henter bare de andre børn deroppe, og så får vi dem sat af de rigtige steder også. Der er ikke så meget at sige, end vi ses efter, når børnene er sat af. Og så må det jo det for i dag. Jeg er kommet hjem, jeg har sat mine skolebørn af, og nu holder jeg sådan set i min indkørsel. Hvorfor? Fordi jeg tænker mig i dag, efter hvad jeg fik at vide i går, og især efter hvad jeg fik at vide i morges. Og jeg går og spekulerer lidt i min fremtid i det her firma, om det er et sted, jeg skal være. Fordi jeg kan lige så godt tage handlingen selv, i stedet for at blive smidt ud. Eller også, så skal jeg tage den op med ham, med bossmanen selv, og så høre ham ad. Hvad, øhm, er det rigtigt, hvad jeg hører? At, jeg, min, mit, at min stilling i dette firma hænger i en tynd tråd. Så kan jeg så sige, hvem har sagt det, eller hvorfor får du det fra? Eller ja, det gør du. Og så kan jeg så tage handling ud for det. Fordi sådan noget der, de irriterer mig bare, at folk ikke selv kommer og siger det. Og man skal høre det andre veje. Spørgsmålet er bare, hvornår fanden jeg skal gøre det? Om jeg skal gøre det jeg i aften, køre over min privat over til ham over øh. og hvis Bopælse, så, så har nøglen med, at sige, øh. hvis det er hans en endelige svar, jamen så bum her nøglen, værsgo, tillykke med det. Fordi jeg kan ikke, altså han kan nok nemmere få folk til at hente bussen, end jeg kan få øh, bussen leveret til døren, og så komme hjem derovre fra i aften. Jamen jeg ved det sgu Jeg ved det faktisk ikke. Og så har jeg også en hel masse ting, jeg skal ud af bussen først. Jeg synes sgu det er træls at få sådan noget at vide. Og især omveje. Så derfor så er jeg nok, føler jeg, at jeg er nødt til at tage, tage, tage kontakt til ham og så sige, hvad, hvad går det her ud på? Fordi jeg har ikke gjort det nu. Og jeg vil heller ikke gøre det tidligere i dag, fordi der er nok mere rasende, mere irriteret. Ikke få gjort nok tanker omkring det. Det synes jeg, jeg har haft tiden hen over dagen til i dag, at få grublet i det. Jeg ved i hvert fald bare, at Uberfyrsten står og mangler nogle, nogle, øh, nogle, chauffører. Så er spørgsmålet den dag, hvor du så begynder at komme chauffør løbende til, om man så bliver skiftet ud. Det ved, jeg, det ved jeg, faktisk ikke, og det, det, det irriterer mig faktisk lidt et eller andet sted. Jeg har på et tidspunkt spurgt Øberfyrsten, om han... Øh, om jeg var en af dem, der snart skulle skifte ud det sagde han, nej, det var, du, jeg stod ikke først på listen i hvert fald. Og så siger jeg, okay, jamen, så er det fint nok et eller andet sted. Og, og, ja, der er, jo, der er jo nogen, der står står Nogen, man helst ikke vil have i firmaet, eller nogen, man gerne vil have i firmaet. Og det er jo nok fordi, at man et eller andet sted kan se en idé økonomisk i tilstedeværelse af personen eller ej. Hvis man laver mange skader, så er der ingen grund til at have en person der. Fordi, for, som, som jeg har nævnt før, altså 25.000 eller 20.000, det var, han havde i selvrig det var fuldstændig i Så det er jo det er en røvfuld penge, jo, der, skal, der skal findes et eller andet sted. Og fem skader på en måned, det er 100.000. Og så er der så også lige de der ting, der, der skal betales for de ting, der, der koster penge. Reservdelene for bilen, for køretøjet, for bussen, for at køretøjet kan komme på gaden igen og tjene penge på ny. Den tjener jo ingenting, så længe den holder i garagen eller i værkstedet. Og det er rart nok at vide, at man et eller andet sted ikke er den første, der, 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 bliver skibet, men igen, så er spørgsmålet bare, er det bare et spørgsmål om tid? Og nu blev Ybe nu åbenbart så kaldt på mig i går, at han egentlig ikke rigtig ønskede at ringe mig op igen, eller blive ringet op af mig igen. Fordi jeg stod jo, jeg stod jo med et spørgsmål til ham, og der svarede han sgu ikke. Og jeg vidste, han var ved telefonen. Og, og, og jeg forstår ham også godt et eller andet sted. Altså, hvis man bliver gal og frustreret, og helt ikke vil, vil sige mere til en person, som man synes har lavet en ordentlig brøler, jamen, så... Øh så er det nok det bedste at ikke tage telefonen, for ellers kommer man måske til at sige noget overhildt. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Og i kampens hede, altså, jeg har, jeg har lavet brøler før, det har jeg da. På vej op til en kontrol, er lavet brøler. Manglede en dankortautomat automat med strøm på, og manglede noget bespændingsværk. Og... Men det havde han jo lånt ud, og så jeg aldrig fået det tilbage. Altså, jeg gik ud fra, at man ligesom... Når du kan koordinere en aflevering af en vare eller en ting eller en genstand, så kan du også koordinere en returnering af den samme ting, tænker jeg. Men igen, jeg ved ikke, jeg sidder ikke inde på kontoret. Jeg ved ikke, hvad han har hovedpine ud over. Så det er, bare, det er bare lige min tanke. Og der er ingen, der siger, at min tanke den er rigtig eller fornuftig eller forkert eller noget som helst. Jeg ved jeg ikke. Vi, vi, har nok alle sammen gjort nogle forkerte ting i et eller andet firma, hvor vi har og prist os lykkelige over, at vi ikke fyret eller noget. Og jeg har det på samme måde her, fordi jeg har det som blommen i dag. Jeg har det skide godt. Jeg har det sindssygt godt i det her firma, så altså, jeg kan ikke brokke mig, så længe der ikke er nogen, der generer mig, så, så har jeg det faktisk rigtig godt. Og det vil sige, at der ikke er nogen, der kontakter mig og siger, at du skal lige tage den og den opgave, og du skal lige gøre sådan og sådan, og du skal lige komme op på værkstedet, og, og, og du skal lige, og du skal lige, og så har du weekendvagt, og så er det sådan, sådan, og sådan. Altså, ja, det bliver stort fedt, nej. Altså, jeg passer mit eget vognløb, og de ting, der kommer på det, det gør jeg så ikke lige over. Men der følte jeg så, at en anden en havde svigtet mig et eller andet sted ved at glemme at lægge en pause ind. Fordi havde den pause været, og så havde jeg ikke fået den tur, og så havde jeg ikke svigtet de børn, og så havde jeg ikke haft den ikke kørsel, og så havde jeg måske haft de børn over arten, som jeg plejer at køre med. Men nu ved jeg jo ingenting, og jeg har ikke hørt frem i dag, hele dagen i dag, har der ingen, der har ringet eller telefoneret. Der har været fuldstændig stille. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke på, så brænder jo nok, nok på en eller anden måde. Fordi de sidste tre uger, der har jeg hørt fra ham stort set hver dag, med en eller anden besked, en eller anden ordre om et eller andet, jeg skulle køre. Jeg ved ikke. Nu er vi i hvert fald til at smutte. Og jeg ønsker dig en god dag, og så ses vi igen i morgen. Moin så længe. Og så... Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbase? Husk at holde den flyvende. Moin.